Hurra, hurra, nu er vi færdig. Det var sgu dejligt. Jeg er så glad for det, fordi på en eller anden måde, ikke, så er det sådan, det er sådan meget dramatisk, og det er meget jysk. Min mor kom fra Jylland. I Tyskland så besluttede straks med bus for Berit Køge. Jeg har altid været glad for Søndergaard, når jeg har set hans billeder. Også fra jeg var helt barn, hvor jeg ikke var så bevidst om, hvad der var hvad. Det er ikke helt klart, men god hvad man får. Måske lidt skrab. Hvad med det? Jens Søndergaard, han havde sommerhus i Søndergaardbøger. Og en gang, der havde han fået sin nøgler til sin bil væk, og min mand har været faldmand. Og så tænkte han, han kunne jo nok starte en bil uden nøgler. Og det kunne han jo så godt. Og så fik han den akvarel der. Og min mand, han kom hjem, han sagde, jeg ville nu hellere have 20 kroner. Jeg har stillet an med, at farverne passer sammen, ikke også? Men det er jo mest fordi, det er Jens Søndergaard. Jeg har jo ikke forstand på malerier. Det har jeg jo ikke. Min bedstefar, han fik jo det, at han blev 50 år af Jens Søndergaard. De var meget gode venner, meget gode venner. De fik jo noget øl og noget snaps. De var lige her begge to. Jeg har jo kunnet stå der, når han ikke selv var der. Og der, efter han døde, der var jo så min bedstefar, der passede. Så de, han ikke kunne det mere. Men det, der siger mig mest, det er teksten. Det er den, der var i hårdeste. Jeg står jo gode ven her. Og hvad med at høre fanden, hvad med der stod til? Gode ven her, om han ville tage den her, og så Jens Søndergaard. Vi er jo begge to fra Vestjylland, og derfor så er det så let at opfatte den stemning, som ligger i billedet. Og den stemning, den breder sig jo også som en følelse inde i en selv. Ikke? Man føler sådan en fortrolighed og en hjemlighed ved at se det. Det er sådan en interesse fra helt gamle dage. Nu det billede, jeg har ude i gangen, der er brystvorterne grønne, og det er jo ikke på en kvinde. Man kan ikke lade være med at blive fanget af det, når man ser det. Bare der var køer på et maleri, så var Finn glad. Det var ham, der var mest ivrig efter at købe malerier. Altså, jeg gik altid med på den, men altså... Man bliver glad, når man ser på kunst, synes jeg. Jeg var selv gået til maling, så får man en lyst til malerier, når man selv har gået og malet. Det var jo lidt dyrt, vi fik da brudt det lidt ned i pris, men jeg var faktisk nødt til at gå i banken for at låne pengene til at købe det. Og det snakker jeg ikke så højt om, for det var jo sådan set lidt en sjov ting, at gå i banken for at købe et maleri. Men det fik vi så betalt af, min mand og jeg, sådan forholdsvis hurtigt, og det har vi aldrig nogensinde fortrudt. Så går der en halv snes år, og så pludselig bliver min far kontaktet af Jens Søndergaards datter, Annelise. Og så siger hun, Dr. Hansen, der var noget med et billede, som de jo virkelig gerne ville købe af min mor i sin tid. Har det stadig interesse? Jo, det havde det bestemt. Og de fik hurtigt aftalt en pris, og så kom billedet hjem. Faktisk det første, jeg ser, når jeg kommer ind ad døren. Ah, nu er jeg hjemme. Skål! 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 Hvem er den kvinde? Hvordan ser hun ud? Hvorfor vender hun ryggen til? Og en masse forskellige spørgsmål kan man stille sig. Det synes jeg er spændende. Annelise Søndergaard døde. Og så var det jo sådan, efter hendes død, kom der jo mange billeder på auktion. Og der gik jeg selvfølgelig på Bruun og Rasmussen. Og så faldt jeg for det billede her. Jeg følte spytklat, vil Neinus melde sige, fra hvor han har haft sit atelier. Hans motiver er faktisk meget lige det, man ser i virkelighedens verden. Der er nogen, der synes, hvis ikke man har været derude, at hans figurer de er helt atypiske og aparte. Det er de faktisk ikke. Men det er faktisk meget langt, når man står op på sådan en skrænt der. Mange af de der farver, han har haft, de er der faktisk også. Selvom det kan se meget voldsomt ud nogle gange.
Og derfor synes jeg, at det er, jeg synes, det er godt humør at se på den. Min mand blev interesseret i det thylandske landskab, og så fordi han traf Jens Søndergaard. Det var nede ved øjet, der var øjet, han sad og kiggede over på mors. Det var sjovt. Alle steder, jeg læser noget om ham, der er det altid det sjove, at når man sidder og beskriver ham, at han er altid så dårligt klædt. Det var der, hvor jeg var med far og tit på de der besøg, og så kunne man jo så følge de der, da han var i landskabet, og det var sådan en lejlighed, hvor han var ude og bese et eller andet. Mm. Og så sagde han, at der sidder Søndergaard, ham skal lige over og snakke med. Jeg har arvet det efter min far. Det betyder nok alligevel en smule, uden man går og tænker over det. Jeg går jo hver dag og kigger på de ting, jeg har. Og det er ikke værdien, det er altså oplevelsen. Jeg er 37 år. Hvis man køber et billede, så er man helt fredag, så er man helt vild, så er det absolut det bedste, du har. Og så mandag, så siger man, at vi må videre i teksten. Vi giver en inspiration i hverdagen. Altså, vi snakker meget kunst i vores kantine blandt andet. Og når der bliver købt et nyt stykke kunst til spejkassen, så er det helt sikkert, så bliver det diskuteret. Er det nu noget, jeg kan lide, eller hvad synes vi hver især? Maleriet betyder meget, fordi det repræsenterer Vesterhavet. Der er ikke noget vand, der gør, der er som Vesterhavet. Det er Jyske. Ej, det skal være, at vi skal ned og kigge gæst igennem på stranden.